Næsten halvdelen af os vejer for meget. Antallet af overvægtige er steget med 75% ifølge de officielle tal, og den samlede vægt er stadig stigende. Kan vi gøre noget ved det? Spurgte vi Pernille Dam hos de danske vægtkonsulenter i Nørregade 33. Selvfølgelig kan vi det. Vægtkonsulenterne har stor erfaring i at hjælpe folk til at tabe sig og få sammensat kosten rigtigt, så man får et sundt livsgrundlag for resten af livet. Og det er jo det, vores erfaring bygger på. 25 års erfaring har vi. Plus at vi selv har tabt os på kostprogrammet. Det er jo også alfa og omega, at man selv har prøvet det helt ind til og ved, hvordan det er at være overvægtig. Så selvfølgelig kan vi gøre noget ved det. Hvornår er man overvægtig? Det er man jo, når bukserne begynder at stramme, og man synes ikke, at man er tilfreds med spejlbilledet. Og hvis man gerne vil have tekniske tal på, så har vi også hjælpemidler til det, hvor vi måler fedtprocent og BMI osv. Er det så svært at tabe sig og lære at spise sundt? Jeg vil sige, at det første skridt er nok svært. Lige det med at komme herhen, og det var i hvert fald den tanke, jeg havde, da jeg startede, at kostomlægning, det var sådan, min nakkehår, de strittede. Men da jeg først var kommet herhen og fik sat system i tingene, og fik lært, hvordan jeg skulle sammensætte min kost og sådan noget, og fandt ud af, at jeg stadigvæk kunne spise dessert, og stadigvæk kunne få kager og så videre, jamen så var det ikke svært. Så jeg tror, ligesom alt nyt, så de første par skridt, det er de sværeste, og så når man er i gang, så kører det. Hvilken mad skal man så spise? Jamen det er alt mad. Det er selvfølgelig magert kød, og vi spiser fisk, og vi spiser æg og ost, og vi spiser masser af grøntsager og frugter. Og det er selve sammensætningen i det, der gør, at man kan tabe sig, samtidig med, at man egentlig spiser helt almindelig mad. Hvis jeg skal sige noget, vi sådan sparer lidt på, så er det sukker og alkohol, og så er det også brød og pasta og sådan noget. Men det er kun i vægttabsfasen. Hvordan holder man så sin idealvægt ved lige? Jamen det synes jeg personligt, at man gør. Nu har jeg været færdig med at tabe mig i 3 år, og den måde jeg gør det på, det er i hverdagene, der spiser jeg stort set som da jeg tabte mig den sunde måde. Og så i weekenderne, der kan jeg tillade mig at spise slik sammen med ungerne, eller gå ud og spise en lækker middag med min mand og drikke vin osv. Men så snart det er mandag, så er jeg på banen igen og spiser sundt. Og det er det, der tror jeg er hemmeligheden bag, at man kan holde sin vægt bagefter. Hvordan bliver man så medlem her i klubben? Jamen det er jo nemt. Det eneste, man skal gøre, det er at møde op. Ganske enkelt. Her i Nørregade 33 kommer man om mandagen kl. 18.45, og så er vi klar til at tage imod. Og det vi så gør, det er, at man bliver skrevet ind, og man får skrevet sine data op, man bliver målt og vejet, og man får målt sin fedtprocent osv. Og så kommer man op og får gennemgået vores kostprogram, får nogle materialer med hjem, så man kan få en god start på den første uge. Det er ret vigtigt. Og så kommer man uge for uge, og der kan man så tabe det her kilo om ugen. Den nye livsstil, hvor man kan se sig selv i spejlet med god samvittighed for det første. Og lidt efter lidt, så ser man kiloerne rasler af en. Plus at man får mere energi og overskud. Og til sidst, så bliver man helt tilfreds.